Du skal gøre ordentligt rent af din perker, okay? Hvorfor er det ikke sådan? Tror du er chef her? Hvad fanden rager det dig? Det er mig, der er chef her. Det er mig, der bestemmer. Jeg gider ikke høre på det svineri længere, okay? Jeg er ligeglad. Der skal ikke være racisme her i vores lokale. Bare for den hedder Ramazan, behøver det ikke gå ud over ham. Hold din kæft, okay? Jeg gider ikke høre på det længere. Men chef, det var ikke med vilje. Gud er det dig? Jeg er ligeglad. Okay? Men der er ikke noget med mænd her. Det er politik. Jamen, han råder ikke ordentligt op. Jeg skulle da... Jamen, han arbejder godt derude. En gang imellem, men ikke altid. Men jeg er ikke racist. Okay, hvad kan jeg gøre? Men du hører nogle raciste musik. Men det er ikke med vilje. Det er min fætter, der købt. Men jeg er ligeglad. Men okay, men det kan jeg ikke gøre for. Men jeg vil gerne forklare det hele. Min fætter, han har hørt racist. Ja, jeg kender ham pisse. Han har været racist siden jeg gik 9. klasse med ham. Vi har gået stamskole jo i Borgårdsskolen. Han var en værd bandit, ja. Han var en ordentlig racist. Ja, det passer nok. Det kan jeg godt. Ja. Bare sidde ned, så vi kan snakke om det. Ja, det kan vi godt. Ja, jeg sidder ned, så jeg bestemmer til. Ja, sidder ned. Ja, okay. Ja, lad mig fortælle helt fra starten af, okay? Er du klar? Det var startet i 9. klasse. Ja, bare start. Jeg har ikke noget problem. Ja, det startede i 9. klasse, da jeg var sædekammerat med ham. Og han sagde, ja, jeg ved det godt. Ja, han sagde, at jeg var for tyk, og jeg lignede en burger. Ja, han var lidt dum. Ja, jeg var også ligeglad. Men han var, ja, bare lad være med at forklare det sådan det til mig. Men jeg gider ikke høre det, fordi han er min fætter også på en eller anden måde, jeg skal forsvare. Ja, du kan godt forsvare ham, det er jeg ligeglad med, men han skal kraftedeme ikke kalde mig for perker. Og jeg var ikke perker. Jeg vil hellere have, at han skulle kalde mig gurker, dadsplukker, eller hvidløgsknasker. Jeg ved ikke, jeg var sort, jeg var halv italiener, men lidt gangster i mig, forstår du? Og han skal ikke komme og sige, at jeg er en perker, fordi perker kommer fra Persien. Jeg kommer ikke fra Persien, jeg kommer fra gangsterlandet Sicilien. Det er derfor, jeg bliver sur. Kan du forstå det? Det er business. Ja. Okay? Det er ikke så meget. Ja, det kan jeg godt. Ja, du kan godt. Du er en flink fyr. Ja, det... Er du ikke det? Ja, det er jeg. Helt klart, det er jeg. En god business fyr med dig. Ja, jeg har kendt dig siden du var 10 år, og virket en... Ja, hvor længe var det, vi har kendt hinanden? Ja, var det ikke 2 år? Er det ikke 5 år? Kan du huske? Nå, vi har kendt hinanden over 10 år, din bandit. Du tror, jeg er blevet for gammel, ikke? Men du er en flink fyr. Pas på dig. Du er en rigtig flink fyr. Hvis jeg går herfra, du kan lave alle jobbene. Du er en rigtig flink fyr. Jeg vil ikke undgå dig, Karl. Karl, du er nummer 1. Jeg sværger, du er nummer 1. Du er italiener, som vi kalder la pirata. Ved du? Er det sådan en flink fyr, der laver alt job? Eller? Ja. Ikke helt, men tæt på. Ja, det ved jeg. Jeg har haft italiensk i 2 år i skolen. Og det sagde, ja, det kan man godt høre på. Ja, kan man? Ja, det er meget. Men det har kaldt mig for miniotter. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Ved du, hvad det betyder? Det betyder luder. Okay, men det var ikke groft sagt. Nej. Hvorfor? Er det fordi luder ikke? Det er fordi luder har også en god betydning. Hvad? Hvad er det? Det er sådan en type, der er godt nok. Og ja, men det er godt nok, fordi de kalder for det dig. Og jeg har haft det svært også siden de har kaldt mig for... Ja, nej, hvad har det kaldt dig for? Bare sig, det var godt at mødes, da jeg smutter nu. Ja, men vi ses senere, ikke? Hvor skal vi ses hen? I en restaurant, la pizzeria, la... Men husk, du er en flink fyr. Du er number 1. Una due. Husk på det. Du får lønforholdelse. Okay? Det var ret at møde dig. Lad os mødes en sted i morgen eller overmorgen. Hvis jeg... Ja, det kan vi godt.
Vi kan godt finde på noget. Ja, du skal finde på noget, ellers lad mig kysse dig. Nej, det er lige meget, du lugter lidt. Men jeg klapper dig, du er godt nok. Godt fyr. Okay, yallah med dig. Hejde.